Jeg sidder her med Motorola Xoom. Den første Android 3 tablet på markedet, det er det system, der også hedder Honeycomb. Den er lidt bredere end iPad, når man sådan lige kigger på den. Cirka samme tykkelse. Oppe i toppen, der har vi en hovedtelefonudgang og en micro SD-kortlæser, som desværre ikke er aktiv i øjeblikket. Omme på siden, der sidder volumenknapperne. Og nede i bunden har de fået plads til både udover power, mini, HDMI og micro USB. Lad os prøve at tænde for den. Det gør man om bagpå, hvor der også sidder kamera, blitz og mikrofon. On. Og den vågner op. Man kører lige fingrene over siden, så virker den. Startskærmen kan designes, som man selv vil. Man kan flytte rundt på ikoner, man kan lægge små widgets på med dynamisk indhold, ure og alle mulige andre ting at sige. Eksempelvis hvis vi gerne vil have en oversigt over, hvad mails der er kommet, så kan man lægge en lille træk, en mail-widget ind, gå tilbage og kigge på den. Og der har man så lige de seneste mails, der er kommet ind. Og man kan så modellere rundt på det og placere det, hvor man vil på startskærmen, eller på nogle af de øvrige skærme, som er til højre og venstre på startskærmen. Almindelig mail den ligner lidt det, man er vant til, men Google har dog lavet det med, at videoen ligesom kan tilpasses, når man åbner en mail. Så ser man kun lige det på skærmen, man har brug for, og så kan man så vende tilbage til folderne senere. Nede i bunden, der sidder 3 knapper. Der er til en tilbageknap, der er en startskærm, og så de seneste programmer, hvor man kan se de programmer, der man senest har fat i. Eksempelvis browseren her, hvor vi kan se, at browseren arbejder ganske hurtigt, loader ganske pænt hurtigt. Og en ting, man også kan bemærke, det er, at der kommer Adobe Flash i. Det var ikke i de første udgaver af Xoom, men der har Adobe simpelthen frigivet en beta-version nu, som kan bruges. Noget helt nyt i Android 3.0, det er et helt notifikationssystem, hvor applikationerne kan poppe op med små informationer nede i bunden af skærmen. Det kan være nye mails, det kan være download af updates. Her der kommer for eksempel en mail nede i bunden af skærmen, og får man lige en kort notifikation, men man kan stadigvæk gå ned, hvis ikke man lige nåede at se, hvad det var, og hente dem frem. På Android 3 er det ægte multitasking, det vil sige, at programmerne kører i baggrunden og er aktive og kan sende informationer til skærmen. De forskellige notifikationer bliver liggende nede i bunden, så man kan kalde dem frem igen, hvis ikke man lige så, hvad det var for en mail, der kom ind. Og trykker man på uret, kan man se de seneste notifikationer, der er kommet, og sletter lige nogle af dem her. Inden for den samme skærm her kan man også kalde frem sådan en ekstra lille hurtig oversigt over indstillinger. Det er Airplane Mode, Wi-Fi, Lock Screen Orientation osv. Ind i YouTube, den ser noget anderledes ud, end vi er vant til. Men godt tilpasset den store skærm, og man kan se, hvad der ellers ligger af videoer på den her kanal. Nu er vi inde på Recorder.dk's YouTube-kanal. I Puls Nyhedsreader, det er en af de applikationer, der er tilpasset den fulde skærm på tabletten. Man har simpelthen RSS-feeds liggende i forskellige rækker dernede af, og kan så bladre frem og tilbage i de nyheder, der kommer ind. Sådan en hurtig oversigt over, hvad der er lige er nyt. Men selvom der ikke er så mange egentlige tablet-applikationer, så de almindelige Android-applikationer, som man kan hente inden for Android-markedet, de virker stadigvæk. Udover startskærmen er der forskellige skærmer til højre og venstre for startskærmen, hvor man også kan lægge sine programmer og widget ind, som man har lyst. Oppe i hjørnet der sidder en knap, der hedder Apps, og så ser man alle de applikationer, der er installeret på tabletten lige nu, som man kan bladre rundt i. Her der er kun en enkelt skærmbillede. En anden knap oppe i hjørnet, det er den, hvor man tilpasser, hvad der skal være på de forskellige skærmbilleder. Hvis for eksempel jeg vil have en Google Search, jamen så finder jeg den nede blandt mine applikationer, trækker den op på den skærm, hvor den skal være. Og så er den der, så man begynder at bladre rundt med den senere. Eller hvis jeg gerne vil skifte bagbillede og wallpaper til noget lidt mere muntert, jamen det er hurtigt lige gjort med tryk på en knap. Og en anden ting, det er, at man kan
lægge direkte shortcuts til settings ud på sin desktop. For eksempel oversigten over, hvad batteriet har af levetid lige nu, eller Bluetooth-indstillinger on-off osv. At der simpelthen ligger en ikon ude på desktoppen, som går direkte ind til den indstilling, man har brug for. En ting, Zoom er blevet kritiseret for, det er kamerakvaliteten, og det er altså ikke verdens bedste kamera, hverken til foto eller til video. De fungerer dog i en lille håndevinding, men hvis du vil lave rigtige optagelser, så finder du nok lidt bedre kamera frem. Det kan sådan lige bruges. For at runde af, så kan man sige, at Android 3 byder på flere nyheder i forhold til iPad, og det er især det med, at man kan sidde med flere ting samtidig. Surfe, Facebook, Messenger, mail, og man føler ikke, at man ligesom bliver tabt i, når man så sidder og arbejder i en applikation, fordi det hele ligesom integrerer sig på en noget bedre måde, end det er kendt for iPad. Android 3 kan i øvrigt også videoredigere, men det vender jeg tilbage til i en senere video.